Vi er nu gået lidt væk fra Lundby Hedehus i sydlig retning ind imellem bakkerne og ind i skoven. Og stedet her er jo pragtfuld natur, men det er også et sted, der oser af kultur. Og vi står ved et af fortidsminderne her, Esben. Hvad ser vi her? Ja, vi ser i hvert fald en mindesten. Og i det hele taget, så er det jo sådan, at herude i Lundby Bakker og i Lundby Krat, der er der jo en Guds velsignelse af mange forskellige mindesten, fortidsminder, altså kulturminder, som er utrolig berigende og spændende at lære lidt nærmere at kende. Og heldigvis i dag har vi jo så fået assistance af lokalhistoriker Mogens Gros, der kan fortælle lidt mere om den her professor, malerprofessor Anders Lundby. Hvad er det for en sten, vi har her? Jamen, det er jo en mindesten, som blev rejst af Harald Schmidt ude fra Lundbygård, som godt nok er født noget efter, at Andersen Lundby er født, men han havde stor interesse for Andersen Lundby og fulgte hans liv og virke. Også efter, at han, måske efter, især at han rejste til sydpå med sin kone, sin norske kone, og endte ned i München, hvor han blev en meget anerkendt maler og endte som kunstprofessor på Kunstakademiet i München. Holdt. Og han blev meget, meget velhavende efter den tid, og hans billeder blev meget efterspurgte. Og især hans billeder omkring vintertid med sne var noget af det, han synes meget om at male. Kan man se hans billeder nogle steder? Ja, altså hvis man går ind på på nettet og skriver Anders Andersen Lundby, okay, så vil man givetvis ved at surfe rundt der kunne finde nogle af hans billeder. Og hvis man går ind på nogle af kunstaktionerne, vil der næsten hver gang være flere billeder af Andersen Lundby. Okay. Og hvis man går til København på det store kunstmuseum derovre, så finder man også hans billeder. Lad os prøve at høre lidt mere om selve manden. Hvis man er en lille dreng og opvokser i Lundby Bakker i midten af 1800-tallet, og man har en kunstnerisk åre, hvor let er det så lige? Det var jo ikke så nemt, fordi han havde måske et stykke papir, og så havde måske en blyant, og det var det, han havde. Men han havde åbenbart det i årene at kunne bruge sådan en blyant, så derfor begyndte han meget tidligt at tegne. Og ret tidligt kom han jo så ud på gårdene og tjente. Det skulle man jo dengang som 10-12-årig. Men han var ikke sådan den robuste type, så han var sådan set hellere gå rundt på gården og så og male. Det kunne være, han fandt på at tegne eller male på en port eller en ladeport. De motiver, han nu kunne lide at lave. Og det fortæller sig også, at han engang, hvor det, han ikke rigtig kunne finde på noget sted at male, så fandt han en sortbrød ko, og så begyndte han så at male på den. Og det nogle af de der savn er noget, man som gik rundt i Lundby, og det var noget, man fortalte meget om, at den lille knægt, sådan en lille skarnsung på en eller anden mærkelig måde, han gik og tegnede på køerne, og han gik og tegnede på rundt på gården. Ja. Men mindestenen er her stadigvæk, og der har så været et hus her engang, hvor i han havde sin tidlige barndom. Men vi skal videre i teksten. Ja. Det var rigtig spændende at høre bare en lille smule af det her spændende menneskes liv. Så tusind tak skal du have, Mogens Gros. Ja, tak for nu. Så tak.